alle sammen, og velkommen til denne video. I dag der skal vi snakke om en bog, der hedder The Paradise Problem, eller Paradisproblemet på dansk. Den er skrevet af Christina Lauren, og på engelsk der har den 352 sider, hvor den på dansk har 350 sider. Det er udfaldet af en afstemning, jeg lavede på Instagram, hvor jeg spurgte, hvilken bog I helst ville høre om som den næste, og I valgte simpelthen, at I gerne vil høre om The Paradise Problem. Så det er den, vi taler om i dag. Hvis du gerne vil være med til at bestemme de fremtidige anmeldelser, så kan du gå ind på min Instagram. Den er linket nede i beskrivelsesboksen. Der er også andre afstemninger og en masse andre ting derinde. Så hvis du vil følge lidt mere med og komme lidt mere bag om kameraet, så er det derinde, det foregår. The Paradise Problem handler om Anna Green, der for 5 år siden blev gift med Liam Weston, også kaldet West. Det gjorde hun, så de kunne få adgang til en lejlighed, mens at de studerede. De blev dog skilt 2 år efter og flyttede hver til sit igen. Eller det var i hvert fald, hvad Anna troede. Her 3 år efter de er flyttet fra hinanden, der kæmper hun for at blive en anerkendt kunstner, mens at hun har et hverdagsarbejde på tanken for at kunne betale sin fars hospitalsregninger. Hun bliver fyret, fordi hun har stjålet en pakke tyggegummi. Og da hun kommer hjem, så bliver hun overrasket af West, der lige kommer forbi og fortæller, at de faktisk ikke er skilt endnu. Det viser sig nemlig, at der har været en klausul for, at West han kunne få arven fra sin bedstefar, og den klausul går simpelthen ud på, at hans børnebørn skal have været gift i mindst 5 år, før at arven bliver udbetalt. Og lige nu så er West 3 måneder fra at have været gift 5 år med Anna Green. Hans familie har godt bidt mærke i, at de aldrig rigtig har mødt hans kone. Og nu hvor at hans søster skal giftes på en privat ø, så kræver de, at Wests kone deltager i festlighederne. Min mening til den her bog, den er både spoilerfri, og der kommer ikke nogen med spoiler. Er simpelthen fordi, at det er, hvad jeg kalder en klassisk Christina Lauren. Jeg har læst et par bøger af hende efterhånden, og jeg synes, at det er som om, at de følger lidt et skema. Det kan være, der lige pludselig er en bog, der gør min fordom til skamme. Men indtil videre, så føler jeg lidt, at de følger et skema, og at alle karakterer mere eller mindre minder om hinanden og er ret flade. Det er som om, at de gerne vil... Det er som om, at den på den ene side er meget nichepræget, og samtidig at de gerne vil ramme så bred en læsergruppe som muligt. Og derfor så laver de karaktererne meget flade, men at de ændrer nogle ting ved hver bog, som der er tilpasset en bestemt niche inden for romancelæserne. Og ja, det betyder jo sådan set, at det er en meget sød bog. Og jeg nød at læse bogen. Men det var ikke en bog, som der satte tanker i gang hos mig. Det var ikke en bog, hvor jeg sad og følte mig knyttet til karaktererne. Det var ikke en bog, hvor jeg fik en wow-følelse. Det var bare en bog, der underholdt mig, og så var den nærmest glemt det sekund, man var færdig med at læse den. Så reelt har jeg ikke noget, som jeg sådan elsker ved den, men der er heller ikke noget, jeg ikke kunne lide ved den. Den er bare meh. Og derfor så ender den altså på 3 stjerner for mig, fordi at den er ikke dårlig, men den er heller ikke god. Så den ligger bare i midten af det hele. Og det synes jeg tit, at Christina Laurens bøger, de gør. Nu hvor jeg ikke kan give nogle gode anmeldelser, så har jeg kigget lidt på nogle anmeldelser fra andre. Og The Paradise Problem har fået 421.901 ratings på Goodreads, og de er fordelt således, at under 1% har givet 1 stjerne. Der er 2%, der har givet 2 stjerner. Der er 17%, der har givet 3 stjerner. Der er 49%, der har givet 4 stjerner, og der er 30%, der har givet 5 stjerner. Og det er jo faktisk udmærket ratings i min optik. Altså det er omkring 20%, der ligger under 4 stjerner. Og jeg har fundet 2 anmeldelser, som jeg har kigget lidt på, og har prøvet at finde ud af, hvad der egentlig var at gribe fat i den her bog, for jeg synes vitterligt ikke, at der var noget at gribe fat i og tale om. Så jeg har fundet en 1-stjernet og en 5-stjernet anmeldelse, fordi jeg tænkte, at så er vi lidt i hver sin ende af skalaen. Jeg har ikke rigtig nogen holdning til den her bog, for at være helt ærlig, og det er meget mærkeligt at lave en anmeldelse, når man ikke har nogen holdning, men det er der bare nogle bøger, man ikke har. Og det eneste, jeg personligt kan sige, det er, at jeg vil anbefale den, hvis du mangler lidt underholdning. Den fungerer lidt som en almindelig rom-com.
Altså, hvor du bare sætter en eller anden hyggelig film på fjernsynet, hvor du ikke rigtig skal bruge hjernen, hvor du ikke rigtig får noget ud af det, men bare lige har brug for lige at synke ind i noget andet for en tid, men ikke forventer at få noget ud af det. Det er sådan lidt den følelse, den her bog giver mig. Jeg kan ikke love, at der ikke er nogen spoilers i de her anmeldelser. Det tror jeg ikke, der er. Jeg tror nok, jeg fik skrevet dem, så når de stadigvæk er spoilerfri, så når hele den her video, den kunne være spoilerfri. Også fordi, at jeg kan knap nok huske bogen. Og jeg ved godt, det er mærkeligt at lave en anmeldelse af den så, men det skete altså det øjeblik, jeg færdiggjorde bogen. Og derfor så tænker jeg, at det faktisk også er lidt reelt at snakke om. Nå, men vi starter selvfølgelig med det negative. Man tager altid det negative først. Og der fandt jeg en, der pointerer, at Anna bliver gjort meget dum. Og at det skulle virke sødt, fordi hun er fattig. Altså, der er mange ting, som hun ikke forstod. West, han kommer fra en ret rig familie. En pænt rig familie. Og Anna, hun er jo en, der kæmper for at få tingene til at løbe rundt, så hun kan betale sin fars hospitalsregning. Så der er mange ting sådan i de riges verden, som hun ikke forstår. Og der blev der bidt mærke i den her anmeldelse, at Anna, hun virker meget dum. Og at det skulle virke sødt, at hun var så dum. Og så var der det faktum, at hun ikke havde læst sin ægteskabskontrakt, og heller ikke havde læst sin skilsmissekontrakt, for den sags skyld. Og det kan jeg faktisk godt huske, at jeg tænkte så lidt, hvordan kan du ikke vide, om du er skilt, og hvordan kan du ikke vide, om du er gift? Jeg har aldrig været gift, og jeg har aldrig været skilt. Og jeg ved ikke engang, hvordan det foregår her i Danmark. Jeg ved slet ikke, hvordan det foregår i USA, så det tror jeg ikke er stillet. Jeg tror, jeg lige har stillet spørgsmålstegn ved det, men så tænkte jeg ikke mere over det. Og så var der eksempler på en masse andre dumme ting, Anna sagde og gjorde. Dem gider jeg altså ikke gå ned i dybden med, fordi det var lidt det samme det hele. Men den 5-stjernede pointerede, at den havde fake dating, fornuftsægteskab, tvunget tæthed, og at de skulle dele en seng. Og at det sagde nok til, at det skulle være en 5-stjernet oplevelse. De her 2 anmeldelser, de understreger ret meget mine pointer nogle gange. Med at jeg tror, at det er utroligt tilfældigt, om man kan lide den her bog eller ej. Jeg tror meget, at det handler om man kan lide de tropes, der er med i. Fordi det føler lidt, det er det eneste, der adskiller sig fra Christina Laurences bøger, at det er de forskellige tropes, de er med i. Det her, det synes jeg godt nok, at der går ofte igen sådan noget med fake dating og tvunget tæthed, og at de skal dele ting. Det synes jeg, at der går meget igen igennem deres bøger. Og det kommer meget an på, om det er tropes, man godt kan lide, eller om der er pet peeves. Og som der jo var ved den første anmeldelse, hvor det jo nærmest fik en 1-stjernet oplevelse, eller en 1-stjernet læseoplevelse, på grund af et argument, og det var, at Anna blev portrætteret som dum. Og at de her 5-stjernede oplevelser, det handlede heller ikke rigtig om bogen og fortællingen, det handlede om de forskellige tropes, der var med i. Så jeg føler lidt, at det er overflade anmeldelser. Det var heller ikke så mange, der havde læst den her bog. Det var 421.901 ratings, den havde fået. Og det er jo ikke det er jo ikke bare anmeldelser, det er jo alle, der har læst og rated den. Det synes jeg egentlig ikke, det er særlig mange. Vi har set mange bøger, hvor det har været over 1 million. Så det her, det er jo et lavt tal ratings. Så selvom ratingsene nok er gode, så er det jo også bare... Man kunne forestille sig, at det er Christina Laurences faste læserskare, der læser den her bog. Og de fleste af dem, de elsker jo allerede, hvad Christina Lauren de allerede har lavet. Så det er begrænset. Og hvad er det, jeg prøver at sige? Jeg tror, at de har fundet en ret god rytme med at skrive til den her faste skare, som der læser deres bøger. Hvor de netop har den her, når vores læser, de kan godt lide det. Og så har de nærmest en skabelon til, hvordan de skriver deres bøger. Det er i hvert fald den oplevelse, jeg indtil videre har haft. Jeg håber, at jeg på et tidspunkt læser noget af Christina Lauren, som der stikker lidt til siden. Men indtil videre, så er det den oplevelse, jeg har om Christina Laurens bøger. Ja, hvis I kender en god Christina Lauren bog, så vil jeg meget gerne skrive noget i kommentaren. Det vil jeg virkelig gerne have modbevist min hypotese her. Jeg har ikke så meget at have den i. Jeg har læst et par af Christina Laurens bøger, og de passer alle sammen ind under det, som jeg lige sagde. De passer alle sammen til min hypotese, men jeg vil gerne have den modbevist. Så giv mig endelig nogle Christina Lauren bøger, hvor det ikke gør sig gældende.
hvor det ikke er et par, der tager på ferie sammen og skal lade som om, at de er kærester. Det må I gerne skrive til mig. Men i hvert fald, så tak fordi I så med. Jeg håber, vi ses igen i min næste video. Hej hej!